سودة أيامي كانت، همومي قدامي كانت، أفكاري شر وفساد. صارت بيضة أحلامي وانزاحت عني أوهامي، والحب اللي كان ضايع مني عاد. Jeg hedder Tarek Jamil Freyvat. Jeg er 41 år. Jeg er palæstinenser fra Libanon. Jeg er gift, og jeg har 3 børn, 2 piger og så en søn, en dreng. Jeg kom til Danmark i 1986. Vi flygtede fra krigen, og så vi er her nu. Du er vokset op i en flygtningelejr. Du er faktisk født i en flygtningelejr. Det er jeg. Hvorfor er du det? Mine bedsteforældre, de har boet i Palæstina, og min mor og også mine onkler, de har også boet der, de var små. Men i 1948, de flygtede fra Palæstina på grund af krigen. Der kom en krig, hvor kom israelerne og så driver nogen ud af Palæstina, så kom mine bedsteforældre og mine forældre også fra Palæstina ind til Libanon. Og så det har lavet nogle flytninglejre til dem, og så har de boet. De skulle vente 1 måned, og så komme tilbage, men det blev mere. Ja. Hvordan var det at bo i en flygtningelejr? Altså, det faktisk dengang jeg har haft mit barndom der, og vi har haft det rigtig godt og sjovt. Sådan set, vi har mange venner, vi var mange børn, og vi altid legede udenfor, og det var rigtig godt, indtil krigen den kom her. Det billede her, er det sted, hvor du er født? Ja, det er vores hus, som far selv byggede det også med nogle venner og sådan noget. Og jeg blev født i det her hus. Ja. Var det et stort hus? Nej, det var faktisk ikke. Det var to værelser, og så en lille stue og køkkenet. Det var ingen toilet. Vi havde en lille terrasse. Hvad med toiletter? Hvor var de henne? Det var udenfor hjemme. Vi har som fælles toiletter, som vi kan være fælles med 20 familier, vi kan benytte. Okay. Gik du også i skole inde i flygtningelejren? Ja, dengang vi havde 2 skoler. Jeg startede den ene, men jeg så flyttede også til den der tættest ind i flygtningelejren. Hvor mange mennesker boede der i sådan en flygtningelejr? Måske 3.000. 3.000? Du har også et billede af en kirke. Var der kirke i flygtningelejren? Men det er den katolske kirke, der blev jeg døbt også som til barn. Oplevede du diskrimination, fordi du var palæstinenser? Jamen dengang borgerligkrigen brød ud, og så kom de libanesiske falangister, kalder jeg dem. De fleste der er, de bor i Østbeirut, sådan noget. De har der vores flygtningelejre, og så bliver vi undertrykt, og så nogen blev dræbt, og nogen blev flygtet, og det har vi her. Var du alene, da du flygtede, eller havde du familie med? Her til Danmark? Ja. Jeg har min kone, og så min ældste pige, og hun var 1 år dengang. Så de 2 yngste er født i Danmark? Det er det. Hvorfor blev det Danmark, du kom til? Det har været krig i Libanon, og så vi kunne ikke leve der mere, fordi vi var nødt til at flygte fra et sted til et andet sted. Og så har jeg hørt
at Danmark de åbner døre for flytningerne. Og så det var nogen også af mine venner, som også kom i Danmark. Så selvfølgelig, jeg vil gerne være der, hvor jeg kender nogen, og så et land, hvor det var fred i. Altså. Hvad laver du her i landet? Jeg arbejder som tosproget, eller tokulturel pædagogmedhjælper i en børnehave. Har du været der længe? Jeg har været i 12 år nu. Dengang du kom til Danmark, var du da en kristen? Nej, det var jeg ikke. Jeg er født af kristne, men jeg kendte ikke Jesus. Jeg gik i kirken kun dengang jeg skulle døbe mine børn, eller hvis der en der i familien blev gift. Men jeg kendte ikke Jesus dengang. Og jeg troede faktisk ikke på noget dengang. Det skete en ting, som ændrede det hele. Altså hele mit liv også her i Danmark også. I slutningen af 1996, jeg kender mange muslimer, og det er venner. Jeg har en muslim, der bor på den anden blok, der hvor jeg bor her. Og så vi mødte hver aften hos ham, mig og så hans venner, og det var muslimer alle sammen. Jeg er født som katoliker, kristen. Men jeg tror ikke på noget. Og så vi mødte hver aften, og så snakkede vi om, og så siger vi fjernsyn. Det var, vi har set flest, altså det var politik og det der problemer i Mellemøsten, og vi har tænkt meget på det der land, vi kom fra. Og så begyndte de muslimer, de snakker om religion. Og så de spurgte mig om Jesus. Hvad tror du om Jesus? Jeg sagde, jeg kender ikke Jesus, jeg ved ikke, hvad jeg skal tro på. Men så sagde de til mig, at de tror på Jesus som profet. Og det står i Koranen, at han er profet, og han sendt af Gud for at forkynde Guds ord. Jeg siger, det hele i orden, og jeg respekterer jeres religion, men jeg tror ikke på noget. Så de tror overhovedet ikke på at findes Gud. Nej, så jeg, det gør jeg ikke. Jeg sagde til dem, jeg tror, at det findes naturen, og naturen, I kalder den Gud, og det jeg tror på. Jeg var tæt at være muslim, og så jeg sagde, okay, det var rigtigt, som I siger, og jeg kendte ikke Jesus, men det står også i deres, og det står også, at han har lavet mirakler, men på en anden side, jeg har en kollega på mit arbejde, jeg diskuterer meget med hende om religion, om muslimer, fordi hun er kristner, og så vi har snakket meget sammen også, i pauser og sådan noget, om kristendom og om muslimer. Så hver gang hun sagde til mig, at jeg kan ikke overbevise dig, at Jesus lever, men du kan opleve ham, hvis du bliver en kristen. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige dig, at Jesus han er Gud, og han er Guds søn, han lever, men jeg kan ikke overbevise dig, men jeg er sikker på, siger hun til mig hver gang, at kristendom, det er ret. Altså Jesus, han lever, ikke også? Jeg har arbejdet sammen med Tarik i 10 år i den børnehave, hvor jeg arbejder. Og da jeg kom og begyndte mit arbejde der mener jeg, at Tarik havde været i børnehaven i et par år. Og vi kom ret hurtigt til at snakke med hinanden omkring kristendom, og jeg fortalte ham, at jeg var personlig kristen og troede på Jesus som min frelser. Han havde hørt, at han kom til et kristent land, og derfor havde han undret sig over, at han ikke havde mødt nogen kristne, som havde sagt til ham, at de læste i Bibelen. Og så sagde jeg til ham, at jeg var personlig kristen, og at jeg læste i Bibelen hver dag. Og efter den tid, der synes jeg, at Tarik, han brugte mange anledninger til at spørge mig om centrale grundsandheder i kristendommen. Om vejen til frelse og troen på Jesus som frelser. Og
det var nogle meget centrale ting, han spurgte mig om. Og vi snakkede en del om de ting, der stod i Bibelen, og han var klar over, at han kunne spørge mig om forskellige ting. Og jeg kunne også mærke på Tarik, at han læste meget i Bibelen, og at han vidste meget om hvad der stod. Jeg vil sige, at jeg også i mange år også har bedt for Tarik og hans familie, og har gjort det både før at Tarik blev kristen, og også efter han blev en personlig kristen. Men dengang jeg har læst i Bibelen, og så er jeg kommet til Matthæus. Jeg tror ikke, jeg har læst den fra starten. Eller sådan noget. Jeg tog sådan noget ting fra Bibelen. Jeg kom, må jeg lige tage Bibelen og så læse i den, fordi jeg tror nok, jeg skal lige læse den på dansk, så det er nemmere for mig. Jeg kom til Matthæus. Jeg har også papir på den. Jeg kom til Matthæus kapitel 11, og så vers 28, hvor det står: Kom til mig, alle I, som slider jer trætte og bærer tunge byrder, og jeg vil give jer hvile. Den har jeg læst, men jeg tror ikke dengang jeg kunne huske det til hverdag. Og så jeg har læst i Johannes evangelium, at nu skal lige have det. Nej, det var ikke her. Det var den i kapitel 14 i vers 6, hvor det står: Jesus sagde til ham: Jeg er vejen og sandheden og livet. Ingen kommer til faren uden ved mig. Fordi det begyndte jeg at læse i Bibelen, og så læse om Jesus, og han lever, læser meget, meget flot ting i Bibelen. Men jeg var også på den anden side, altså muslimer, hvem det har ret. Så jeg begyndte at tænke, hvem det har ret, og hvorfor sker det alt det der i mit liv? Og sådan noget. Men den aften, jeg tror nok det var 12 om aftenen, og så jeg stod der, og jeg har haft det meget træt og meget ked af det. Så jeg stod, jeg vil gerne bede til Gud. Så mine tør, det løber ned af mine kender, og så begyndte jeg at bede. Og så jeg sagde: Gud, jeg ved du godt, du findes. Men jeg er dvævel. Jeg ved det ikke, hvor jeg skal hen. Men jeg vil gerne hen til dig. Jeg vil gerne dig erkende. Jeg er dvævel med muslimer og kristne. Men jeg har læst i Bibelen, det kom alt det der vers til mig. Jeg har læst i Bibelen, at dem, der er trætte og slider og trætte, og så har tunge byrder, du kan give dem hvile. Jeg vil gerne have den hvile. Jeg er meget træt, og så det er mine tæer, det løber bare ned. Jeg vil gerne, at du giver mig hvile, sagde jeg. Jeg tror på Jesus. Sagde sådan: Jesus, din søn, jeg har syndet. Jeg er en synder. Tilgiv mig. Tilgiv, hvad jeg har gjort ved Antoinette, og tilgiv Antoinette og alle os. Men det står også i Bibelen, at du er sandheden, og du er vejen, og du er livet. Jeg vil gerne have den her sandhed. Jeg vil gerne have en anden liv. Giv mig det her liv. Kom ind i mig, sagde jeg. Ind i mit hjerte. Det var det, jeg har bedt. Og så pludselig mine tør, det stopper, og så jeg var meget træt også, og så gik jeg og sov. Men det er sket i mit liv, at jeg blev tørstig og sulten til Guds ord, altså Bibelen. Og så begyndte jeg vil gerne have noget på arabisk og læse det, men det kunne jeg ikke finde. Og så jeg har brugt biblioteket, og så jeg brugte de danske bibler og alt det der om kristendom. Så jeg har læst mig i Bibelen, og også historier om profeterne i Bibelen og sådan. Jeg begyndte så at læse mig. Men mit liv, det gik almindeligt. Altså, jeg kunne ikke se den der ændring så meget i mit liv. Men jeg begyndte sådan at tænke på kirke, tænke at jeg skulle læse i Bibelen, og jeg begyndte også at gøre det. Jeg mødte en, som forkynder Guds ord, altså Bibelen.
vi var til begravelse, og så begyndte han at snakke om Jesus, og han sagde også, at det findes så en arabisk gruppe i Aalborg, i Betania Kirke. Og hvis man vil, og så han gav også nogle papir, hvor det står tidspunkt og sådan noget, hvornår de holder møde og sådan noget. Og så jeg tog denne papir og sagde, det skal jeg nok en dag derover. Gik du derover så? Nej, det er faktisk, jeg havde det i hovedet, men jeg gik jo ikke der sådan. Men det var en dag, hvor Jakob spillede fodbold dengang, og så han var lille, og så skulle jeg køre ham til Aalborg, og så kom forbi kirken der. Ja. Og så det var det der tidspunkt, hvor de holder møder. Jeg har ikke sagt til Antoinette, at jeg skulle i kirken bagefter. Hun ventede faktisk mig herhjemme. Og så kom jeg forbi kirken, og så sagde det her, det er nu, de holder møder. Jeg vil gerne ind og så kigge, hvad de laver. Ja. Så jeg parkerede bilen, og så gik jeg ind i Betania, og så ind på gangen. Og så begyndte jeg at kigge derind, hvor de holder møder. Jeg så, det var 5-6 stykker, tror jeg nok, ikke ret mange. Og så de havde deres hænder op i vejr, og så de synger og lovpriser Gud. Ja. Og det første gang, jeg ser det. Men så jeg tør ikke komme ind. Jeg blev generet, og jeg sagde, nej, du skal du ikke komme ind nu, og så afbryde det hele, du skal hjem igen. Og så jeg begyndte at kigge ind igen, og så jeg vil gerne vende mig hjem igen. Min beslutning var, at jeg skal hjem igen. Ja. Jeg kommer en anden dag, hvor de ikke startede med det her med. Og så, efter jeg sagde, nu går jeg hjem, og så pludselig åbner den der dør til Betania, og så kommer en kvinde, som jeg kendte, som min kone også hun kendte, og hun er kristen, og hun kom for sent til det her møde, og så hun vil gerne bare ind. Så pludselig hun siger mig, nej, jeg vil ikke det pludselig. Det er ikke sådan en pludselig ting. Jeg tror, det er Gud, der har arrangeret det. Hun kom ind, og så mig, og så hun kendte mig også, og så sagde Derek, hej Derek, hvad laver du her? Vil du med ind til gudstjeneste? Ja. Ja, sagde jeg. Så vil du godt. Så bliver jeg jo sådan lidt frimodig, og så gik jeg med hende ind. Her mødte jeg Tarek. Han var på vej hjem. Så inviterede jeg ham med ind, så jeg spurgte ham, hvis han ville gerne være med og høre i dag. Og det sagde han ja til, og han var med til mødet, og dengang vi var færdige, han syntes, at det var rigtig godt. Og han kom hver eneste lørdag efter den dag, og han var rigtig glad for at være med. Næste lørdag gik jeg derind, og så jeg kom ind og hils på præsten derinde, og så vi har en god snak inden gudstjeneste. Men han sagde til mig, efter gudstjeneste, jeg vil gerne snakke med dig. Min mor, hun gik i den her gruppe, og hun har fortalt mig, inden jeg blev en kristner, om det, men jeg har ikke tænkt på det overhovedet. Og så efter gudstjeneste, så kom manden der, og så snakkede med mig, og så begyndte han at forkynde mig om Jesus og om frelsen. Og jeg vidste overhovedet ikke noget om frelsen. Hvad er det frelsen? Og jeg vidste godt, at Jesus han er frelser. Men jeg vidste ikke, hvordan man kommer ind til Jesus og bliver frelst. Selvom i 97, i starten af 97, der har jeg også kaldt Jesus ind til mig. Men det jeg vidste ikke. Det vidste jeg ikke, at sådan man kalder Jesus, man kalder bare ham ind med tro og med ord også. Og så til sidst han sagde til mig, og hvis du har lyst, så vi kan blive sammen. Ja, sagde jeg, det vil jeg gerne, jeg har ikke noget med. Og så fik knælet ned, og så begyndte han siger,
han sagde, at du kan sige efter, hvad jeg siger, hvis du vil gerne komme til Jesus. Ja, det vil jeg gerne. Og så begyndte jeg også at bede, som han også gjorde. Men i starten, jeg kunne ikke bede. Jeg vidste ikke, hvordan man beder. Efter jeg kendte Jesus, første gang jeg bed, jeg var lige her, og så ned på knæene, og så jeg sagde, Gud, jeg ved ikke, hvordan man beder, men jeg vil gerne lære. Vil du lære mig det? Og jeg takker dig. Ja. Og så jeg begyndte også at snakke med mine børn om Jesus. Jeg snakkede meget med dem om det. Og så jeg aftalte med 2 yngste, de sover på samme værelse, de 2 yngste, at vi læser Bibelen hver dag. Vi har en arabisk børnebibel. Ja. Det er en gamle og det nye testament. Så vi har aftalt, at vi skulle læse den lidt ad gang, altså om aftenen, hver aften, og så bede sammen. Jeg begyndte faktisk at være sådan, der kommer i kirken, jeg elsker også kommer der. Jeg elsker de der folk der, og den der måde, de møder mig, og den der måde, jeg også de lovpriser Gud, og så vi har nogle også aftener sammen, det hedder International Aften, hvor vi inviterer nogle, nogle indvandrere ind til kirken, og vi laver mad sammen med det danske menighed og vores arabiske gruppe, og vi fortæller om vores kristendom, vores تملى حياتنا من جودك مجدا ليك يا معين. Er det kun for arabisk til Nej, international aften? nej, altså det er for